ven, makker William. Vi vil fortælle lidt om FabLab. FabLab er noget, man kan lave. For eksempel, vi har lavet sådan en trææske, eller TT, og det kan man lave i Inkscape. Inkscape, det er et program, som man kan tegne ting ind i. Ligesom sådan noget her millimeterpapir. Man kan lave det om til centimeter og så videre. Da vi kom ned i spænderihallerne, så fik alle hold en case. Vi fik case nummer 3, som handler om Maria, som læser til læge. Og Maria, hun drikker en masse te, når hun studerer. Hun vil gerne have en boks, der sådan, kunne adskille teposerne, så hun har flere steder at lægge forskellige slags teposer. Så vi skulle lave en boks med 4 forskellige slags te, som kunne indeholde 4 forskellige slags teposer. Så jeg fortæller lidt om mosgummi, hvad vi startede med. I starten tog vi sådan noget her mosgummi, og så lavede vi en lille firkant på den her størrelse. Men så fandt vi så ud af, at det ikke helt fungerer. Så derfor gik vi over til pap. Ja. Pap, der prøvede vi at lave en boks, hvor de sådan hænger sammen rundt om. Her og sådan. Ja. Sådan hænger sammen og så en her. Og så inde i midten, så vil vi tage 2 og så lave sådan en halv åben her. Sætte dem sammen, så de er sådan bare inde i midten for at adskille 4 bokser. Da vi kom ned til spænderihallerne, der fik vi udleveret en computer, hvor vi så skulle gå i Inkscape. Inkscape, det har jeg fortalt om, så det behøver vi ikke køre med i. Så derfor lavede vi, som sagt, en bund ind i Inkscape, og så bagefter lavede vi en kasse, eller vi lavede delene til en kasse. Her kan I lige se bunden, som vi lavede først på millimeter med papir, og så prøvede vi at lave den ind på så præcis som muligt ind på Inkscape. Så derefter det gik vi hen til vejlederen Anna, eller hende der styrer det. Så fik hun så et USB-stik, hvor vi havde lagt det ind på, og så rettede hun det lige til, og så puttede hun det hen i en lasercutter, hvor det så skar det ud. Men så, hvor den blev ikke helt rigtig, på grund af, at man skal være meget præcis. Ja, vi har lært af, at vi var sådan ikke helt præcis. Vi kan godt lige få presset det sammen, men det her, det var så godt op. Med bunden, det hænger ikke engang sammen. Ikke sådan. Ja. Vi har lært det her. Hvis vi nu skal lave det her på det andet tidspunkt. Så er vi nået til det emne på programmet, som jeg har glædet mig mest til, fordi det er vores vurdering. Vores vurdering er, at det har været sjovt, og det har været spændende og udfordrende. Det har været udfordrende, fordi at de har stillet høje krav til os end sidste år. Og det kan vi godt lide. Så vi vil helt klart anbefale til andre personer, som gerne vil bruge FabLab.